Har du startet den? Ja, det er Emil, der er det sjove i dag. Nej, det er Daniel. Ja, men sig lige hej, producer. Hej. Jeg har beklager at sige noget. Jeg har været på Greta, så det er derfor, der ikke har været så mange videoer for tiden. Og skulle jeg lave noget klokken eller? Emil, lad være med at tage min lasso. Nej, jeg mener min pisk. Hey, jo. Hey, ja. Ja. Det er da dyreplade. Hey. Hey, ja. Ja. Hey, ja. Ja. Hey. Ja. Og hvis du det har en kat. Hey, ja. Ja. Kommer han? Nu har jeg fanget et vildt dyr. Jeg har fanget et vildt dyr. Og han trækker sig tilbage. Den er ham. Ja, han bider den. Hey, det er min, det er min, det er min, det er min. Nej, det var min. Du må ikke bide hende. Du er en cowboy i bilen. Så skal han da også have en pige. Emil! Hold det der. Nej! Så skal du ind i en sandwich. Ej, min hals må ikke gå i stykker. Emil gik til angreb på mig. Men din hat er... Nå, Emily, bliver du angrebet? Luk lige døren, Daniel. Okay. Jeg lukker døren. Ej, du skulle også komme ind ad døren på den måde. Ja, men det gør vi i næste. Hey, Emil. Kom her. Kom her. Kan så derovre med dig, skat? Nej, kom her. Emil. Nej, Emil. kom her. Derovre med dig. Se. Nej. Emil. Se, Emil. Se. Ej, jeg har en idé. Hvad med, at du binder den der snor om bolden? Ikke på den måde. Hold i det her kamera. Så gør jeg det. Og så filmer du mig imens. Ej, producer må gerne tage pøvser. Nej, ikke midt i filmen. Det passer meget godt. En cowboy er ulækker. Kom med kameraet. Se, Emil. Nej. Ja, nu. Du ved bare slet ikke, hvad det skal foregå. Sandwich. Ej. Nej. Njum. Jamie, så er du fri. Se, hun nævskagt. Efter jeg spiste dem. Fanget. Din dogne hund. Du har fået æble i munden. Ej, slipper fri. Kør, Emil. Den var 4 minutter og 20 sekunder nu. Hej. Jeg er fuld. Så skal jeg sove.